Enheder, der skal laves, og hvis man laver noget forkert, så koster det. Fordi den her, den kan vi jo lave én gang. Så kan vi lave et mindre produkt ud af den, hvis der er noget, der går galt. Så har vi nogle forskellige skånehensyn. Og det betyder også, at vi har nogle specielle stole, vi har fem højder borde. Vi har mange andre ting, der gør, at det er lidt lettere, hvis du lige får ondt i ryggen af at stå ved et højt bord, så kan du gå hen til, der er lidt mindre. Hæve-sænkebord kan vi også godt bruge, men vi har så store huder, så der findes simpelthen ikke hæve-sænkebord i den her størrelse. Så derfor er det vigtigt for os, at sådan en som John, så går hen, og så laver han bare et bord. Fordi det er det, vi kan. Social ansvarlighed er rigtig vigtigt for os. Fordi det gør, at de her mennesker, de giver så meget, nu hørte vi det lige før, hvad betyder det egentlig, når man arbejder i en socialøkonomisk virksomhed, så betyder det, at den glæde, der er ved, at de her mennesker, de føler sig som en del af fællesskabet, det kan simpelthen ikke købes for penge. Det er jo også noget med at investere noget tid sammen, altså, og når man er forskellig, så når man investerer den der tid sammen, så udvikler man sig. Bare for at nævne et eksempel, så de der autister, så vi kunne ikke forstå, Jonas, han havde sådan en gang imellem, sådan, ikke ret tit, men sådan hver anden måned, så havde han en sygdag. Og så måtte vi jo så lige ringe til bostedet, så hvad, jamen så fandt vi så ud, det var fordi, at hver gang der udkom en ny Playstation-spil, så skulle Jonas jo, så kunne han jo lige gennemføre det i løbet af natten, men så knævede også lidt med at komme op næste morgen. Men når han så kan sidde sammen med vores ungegruppe, ude i frokoststuen, altså det er jo fedt at komme ind i sådan en frokoststue, hvor jeg kommer ind og siger hej, og bare hører, hvordan de interagerer omkring det her, ikke? Altså så får de noget fælles, ikke? Og det kan godt være, at Jonas han er lidt mærkelig, synes Stefan, men så bliver han jo altså faktisk ret meget værd, når det er, at hvordan gjorde du lige det der, du har gennemført på en app, som jeg skal bruge 14 dage på at gennemføre, altså det giver bare, altså det er lidt fedt. Altså der er det psykologiske aspekt i det spiller i hvert fald klart ind, at hvis man har to produkter over for hinanden, altså hvis man går ned og køber økologiske gulerødder for eksempel, så har man ikke noget imod at købe den krumme, grimme gulerød, fordi den smager lige sådan som den ranke, flotte, skinnende gulerød, så man gerne vil tage en lille smule mere. Men har du et par helt grimme, krøllede coverbukser, som er økologiske, lavet under de bedste forhold, koster cirka 20% mere, og så har du de her helt skinnende, dejlige, flotte coverbukser ved siden af, som sidder helt virkelig, virkelig, virkelig godt, så køber du ikke dem med den dårlige røv i. Altså det gider man jo ikke for at redde planeten. Altså der er vi i hvert fald ikke endnu. Det kan være, det kommer, men der er vi altså ikke helt endnu. Så det er vigtigt, at produktet, altså bare fordi det er bæredygtigt, det skal ikke være det, der er selling point. Det skal ligesom bare ligge implicit, at alt bare er lavet under de bedste forhold, og det er lavet med de bedste materialer osv. Måske koster det en lille smule mere, men produktet skal gerne kunne være altså en til en. Altså om det er de her bukser eller de her bukser. Det skal forbrugeren ligesom ikke skulle tage stilling til. Vil du sige noget? Jamen, jeg tror også, at noget af det, der har indflydelse der, det er jo også, hvor længe skal sådan et produkt holde i din garderobe? Altså, hvis jeg kigger på min datter, hun er 13, og det er hendes veninder jo også, når jeg kigger på deres indkøbsmønstre, ikke? Det er jo ligesom tænkt ind allerede, jamen jeg kan godt give 200 kroner, 300 kroner mere for et tøj, men hvor længe skal den egentlig holde? Mm. Og det skal jo også med ind i hele den der beregning, hvor meget vil man give for, ekstra for noget bæredygtigt, hvis det kun skal holde 3,5 år eller et år, ikke? Ja, helt sikkert. Hvis det er høj kvalitet, så lægger du også prisen ud på, at så har den per brug kostet mindre. Det vil jeg jo tænke, ikke? Altså okay, altså jeg har tøj, der er 30 år gammel og er pænt endnu og så videre. Det tror jeg ikke, min datter og hendes generation, det er det overhovedet ikke inden deres år. Nej, så langt tænker så langt de jo. Nej, det er måske også lige lovligt. Men de er en ret stor del af den økonomi, fordi de lægger faktisk rigtig, rigtig mange penge. Ja, og det er faktisk også hernede, at man kan se, at de unge, de er faktisk helt op til 73% er villige til at betale mere for et bæredygtigt bud. Men det er jo ikke det. Offentligt fra mor og far. Så der er lige 700 hænder, der er lige der.
nu er jeg uddannet også fra VIA University, ja. Og der har vi også kørt rigtig meget på det her med fast fashion og alt det her. Og hvad jeg ser, lige præcis med H&M, at unge mennesker, de er villige til at sige, okay, jeg betaler en 20 kroner for en t-shirt, og smider den ud kort tid efter fint, fordi det er kun 20 kroner. Mm, yeah. De gider faktisk ikke at tænke over det. Nej. Hvor jeg selv, jeg køber tøj 2 gange om året, og jeg køber bukser, fordi det er det eneste, jeg har brug for. Mm. Jeg har 20 bluser derhjemme, som jeg har haft de sidste 10 år. Så det er det der med, de skal lære det, men i det hele taget, det hele det starter med forbrugeren, det starter ikke i virksomheden. Mm. Det er forbrugeren, der bliver nødt til at forstå, at det starter egentlig ved forbrugeren, især i fast fashion industrien, at der er det forbrugeren, der skal forstå, okay, vi kan betale lidt mere for noget, vi kan have i længere tid. Ja, altså det psykologiske aspekt, der er i, at vi tror, at fordi jeg har betalt 20 kroner for det, så er det ikke værd at passe på. Så det er ikke værd at beholde så længe, og det er rigtig, rigtig svært at, ligesom, at få det adskilt, at høj pris er ikke nødvendigvis lige med høj kvalitet. Du kan have samme høj kvalitet til 20 kroner i H&M, fordi deres indkøbsvolumer er så gigantiske, at prismatrixen er helt, helt anderledes. Om de så behandler deres arbejder ordentligt eller sådan, det skal jeg slet ikke komme ind i en diskussion omkring. Men prisen er ikke altid lige med, at så er det høj kvalitet. Og det har man ofte som forbruger ikke svært ved lige at huske, når vi står og vasker den der, og den der t-shirt, sådan, den var slet billig, den kom bare med ind på de der 60 grader. Men var det silkeskjorten fra Bavn Fjertgarden, der havde kostet 1400 kroner, så garanterer du, at du ikke smed den med på 60. Fordi så husker du, det var sådan noget med, det var dyrt, den skulle passe på, den skulle herovre. Så det der prisaspekt, det trigger os altså lidt som forbruger, at så behøver vi ikke rigtig passe på det, fordi vi kan altid bare købe noget nyt. Justin Bieber, han udtalte på et tidspunkt, at han vaskede aldrig underbukser, han købte fra nye. Det er sådan ikke betalt sig. Hun købte bare nye. Og det er sådan et statusikon som ham, som har så mange unge mennesker, der følger ham og ser op til ham. Det er jo sådan, det er jo, han skulle gerne sige det modsatte, ikke? Sige sådan noget, at jeg står og håndvasker mig, og så tager jeg på igen, og lufttør dem og sådan noget, ikke? Altså, hvis man havde nogen, der gad at sige det, ikke? Så ville det være fedt. Det er bare brug. Jeg tror, du var færdig. Det er bare, jeg vil bare sige, at jeg er også enig med dig, det er jo også virksomheden i forhold til også at undervise og fortælle deres forbrugere. Altså for eksempel nu, snakker vi sikkert også om Organic Basics, men det her med det, du har aller tættest på huden, som du kan, altså hvis det er fyldt med kemikalier, som du kan optage igennem huden, det skal man jo som forbruger vide, det er ikke alle, der ved, eller at børn optager endnu mere gennem huden end voksen, fordi de er blevet slidt. Ja. Altså hvis ikke man ved det som forbruger, så kan jeg nok forstå, at man måske ikke vil betale 3-4 gange så meget, men hvis du ved, okay, men hvis jeg køber det her, så kan du være optaget, at nogen måske skal give så der er sikret alle de ting. Som du også siger, der er det jo også virksomhederne, der skal fortælle de her ting. Der er i hvert fald et stort oplysningsmulighed og potentiale til forbrugeren. Ja, der kan fortælle. Du har ikke sagt noget endnu, så jeg tager det. Jeg tror, det handler rigtig meget om opfattelsen. Altså, når jeg har 2 teenagebørn på 13 og 15, og de er villige, altså, de er villige til at betale ekstra penge for et mærke, hvis det er Levi's, eller et eller andet, som de kender. Og jeg tror, der er sådan generelt, altså de er meget bevidste omkring CO2-udslip og bæredygtighed og sådan noget, men der er også en vis holdningsændring i det her med, at hvis man køber miljørigtigt tøj, så er det tøj, der krasser, eller der ikke sidder ordentligt i pasbordet. Altså der skal simpelthen en hel ændring til i vores opfattelse af det. Og der tror jeg, hvis man skal have fat i de der, at det skal blive en trend, det her med at købe organisk tøj eller økologisk tøj og sådan noget. Og så er industrien nødt til at gøre noget. Altså, vi mangler de her store mærker, der går foran i den her, og ligesom viser, at vi kan godt komme ud med mærketøj, der er bæredygtigt. For det er de unge altså villige til at betale for. Min datter betaler gerne 900 kroner for en bikini, hun kan passe et år for året efter. Der er hun altså vokset, så hun ikke kan passe den, men fordi den har det rigtige mærke. Og der skal vi jo hen til, at vi også er villige til at betale det ekstra for det. Ja, altså hun kan stå og vælge mellem de 2 dyre valg, hvor det ene er et miljømæssigt og socialt godt valg også, samtidig med at det koster 900 kroner, og så har vi synderen herovre, ikke? Så, og det er jo der, hvor vi skal skabe trenden i, at det er lige så trendy at komme i Dolce & Gabbana, som det er at komme i det miljørigtige. Ja, der er vi ikke helt endnu, desværre. Jamen, når jeg snakker om villige til at betale mere, så tænker jeg også direkte ud til kunden. Hvis kunden har noget lækkert i kvalitet,
hvordan kan kunden så lige få en lille rabat ved faktisk at komme med materialet selv, som skal bearbejdes til noget nyt? Ja, du tænker, hvis man kommer med sin gamle bukser for eksempel, eller hvordan? Ja, ja. Altså sit materiale, om det er kvalitetsmateriale. Ja. Men når man kommer, altså det der egentlig fik mig til ideen, det er lidt plastik, som i Meny og Superbrugsen i slagteafdelingen, hvor de 6 stykker smørbrød, det simpelthen kommer i det der plastik. Ja, ja. Og hver gang vi har købt den der 6 stykker smørbrød, så har jeg bare sådan en dårlig smag i munden over alt det her plastik, som nu skal ud i skraldespanden. Og så tænker jeg som kunden, hvis nu jeg kom med min egen tallerken og fik de der smørbrød på dem, så kunne jeg få en rabat på smørbrødet, som gjorde, at jeg var motiveret. Ja, ja. Og samtidig undgik jeg alt det her plastik i skraldespanden, som ikke skulle til Odense Renovation og brændes. Så det er, jeg tænker, det er... Det gør man lige hos kaffe, altså Starbucks og sådan noget. Der. De gør, at du kommer ind med dit eget termomok, ikke? Så får du en rabat, så du ikke skal... Ja. Og når du så siger, tøj, kunden, kunden er vildt at betale mere, kunden kan også spare ved at komme med sit eget kvalitet og få bearbejdet det. Altså der kan man sige, at der er produktionsprocessen lidt sværere, end man lige sætter en mug ind under, og så får man kaffe, ikke? Men det er jo lidt tilbage til det der med, hvis vi får sådan nogle opsamlingsstationer, hvor man kan gå ned i en butik, og så komme med sit tøj, og så får man en eller anden form for rabat. Fordi som det er lige nu, så skal vi have nogle flere 3D-printer i hvert fald, vi lige kunne sætte formen ind på buksen, så fik vi buksen med igen. Altså det kan være in the near future, at det kommer. Det er tak, det kan. Ja, det kunne være fantastisk. Var det lige et enkelt der noget? Ja, men altså der er også spændende løsninger, fordi der er også et firma, Lacour, som har lavet en jørnlet-trøj, og det firma har pant på deres tøj. På deres t-shirt. Så når, hvis der er huller i eller andet linje, så kommer du og afleverer den, så får du en 10'er igen. Fedt. Og altså det er selvfølgelig lidt længere nede på den her rangstige, som vi så før. Men det er jo hen til selve recyclingsfasen, at du sørger for at få tekstilerne tilbage til dig selv, i stedet for at det måske havner i skraldespanden. Præcis. Ja. Og det er der også, altså det er jo blandt andet også det H&M gør, men det er der også flere altså danske virksomheder, der også er begyndt. Det der er problemet ved det er, at det er tilbage til alle de der blandingsforhold. Vi har ikke teknikken til det nu, og der er heller ikke infrastrukturen i forhold til, jamen, hvor skal det hen, og hvem gør hvad, og hvordan. Og vi har nogen, der hedder Eiko, som er dem H&M bruger, som ligger i Tyskland blandt andet, som er dem, der laver den her fibergenerering i forhold til at få nye fiber ud. Men problemet er, at hvis du kommer som lille kunde med, lad os bare sige, med denne her, så den kan du ikke bare nødvendigvis sætte ind en til en, og så får du en pose fiber ud. Så vi mangler i Danmark at få samlet alle de små spillere, eller små og mellemstore, som ikke har nok af sit eget, hvad skal man sige, take-back-tøj fra kunderne, sådan at vi kan få lavet en samlet pulje af fiber. Og den findes ikke helt endnu. Hvis der er nogen, der har en løsning, så sig endelig til. Ikke? Men den opsamling, den er ikke helt fundet nu. Det kan være, at vi løser det med, når vi nu selv skal have det her tekstilsortering i Danmark, og vi så... Der må være en spiller, der skal aftage alt det, vi samler ind. Er nogen, der ved det? Hvem gør det? Er det Danmark eller Tyskland, der har teknikken? Det er Holland. Ja, Holland. Ja. Det er Holland, der gør det. De har det. Okay. Holland, de har robotsortering på tekstil. Okay. Yes, så det kommer så. Er tanken, at det ryger til Holland, ved du det, når vi har sorteret? Det ved vi jo ikke nu. Nej, okay. Nej. Så det er ikke meningen, at det skal bygges i Danmark? Nej, det er ikke. Ikke i pipeline. Men det kan være, det kommer. Ja. Okay. Fordi der kommer jo nogle flere mængder. Var der nogen af jer to, som jeg sprang over her? Jeg vil bare lige sige igen, man må ikke glemme shoppergenet. Fordi nu sidder der mange kvinder her. Det kan godt være, at nogen siger, ej, jeg er ikke interesseret i at gå ud og købe tøj, bare for at gå ud og købe tøj. Men i hvert fald mange teenager, og jeg har også selv nogle gange forfaldet lidt til det. Det giver jo en fornemmelse, en følelse i kroppen, når man går ud og køber sig et nyt stykke tøj. Ja. Og den tanke om, at det er ud at købe det, vi bruger ikke kun tøj, fordi vi fryser, vi bruger også tøj, fordi vi gerne vil ud at købe det. Gerne vise noget. Ja, og den er man bare nødt til at tænke ind fra producentens side, fordi at den misser vi altså ikke lige. Vi bliver ikke så fornuftige lige pludselig, at vi kun køber det, vi har brug for. Nej, det gør vi nok ikke. Desværre ikke. Og det er en stor del af det, men hvis man så går tilbage til, så ønskescenariet er jo, at vi stadig ikke producerer mere end de ressourcer, vi har til rådighed. Og så kan vi jo i princippet, altså bruge løs, hvis det er det, vi må bare ikke bruge mere, end vi har, og som det er lige nu, så bruger vi alt for meget. Ja, skal jeg gå til tekstilerne af affald? Er det mere spændende? Eller? Jeg kunne også godt tænke nogle af de der trends, der er i markedet med nærmest at gå væk fra tekstilerne. Det er du også? Ja, altså, ja, hvad er tekstiler i det hele taget? Ja, jeg hopper lige til dem. Jeg springer lige her. Jeg vil egentlig bare lige vise jer den her, for lige at vise jer, hvor slemt det egentlig slår til.
Det her det er alle de tekstiler, der bliver produceret årligt worldwide. Og som I kan se her, den er lidt blurry, sorry, men 73% ender altså på lossepladsen, når det bliver brændt af alle tekstiler. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Det er jo bare at sætte ild til penge, altså det er jo ressourcer, der kan bruges til et eller andet. Ikke? Og der er altså kun 1%, der havner i det her closed loop recycling. Så det skal vi gerne have vendt rundt. Det er i hvert fald helt godnat. Og det kommer altså af det her. Det er sådan, vores tøj ser ud. Det er en stor pærevælling blandet af alt muligt. Og det er altså, det er bare, det er den store del af polyester, viskose og bomuld. Og de er sådan rimelig ens, både for herre- og damebrands. Men damerne, vi blander altså alle de her fiber. Så snart vi begynder at blande, så er det, at det bliver noget værre rod. Der er kommet nogle forskellige løsninger på mange af blandingsforholdene, men vi er der bare slet ikke endnu, overhovedet ikke. Og det er desværre derfor, at det ser så slemt ud. Er det virkelig kun derfor? Ja, og så er der ikke, teknikken er ikke udviklet til det endnu, fordi at meget af det, nu sagde du, at det var robotsortering, ikke? Men det er jo manuelt. Hvis vi forestiller sig alt det tøj, der er herinde, hvem skal lige fortælle dig, hvad den er lavet af? Altså, enten så skal du have den ind i et mikroskop og stå og fortælle, om der er både noget syntetisk i, der er noget økologisk i, der er noget, altså, det skal jo, hvis vi gerne vil have det splittet ad og ud til de samme fibre igen, så er vi nødt til at vide, hvad der er i. Og det, som det er lige nu, medmindre vi begynder at kode alt vores tøj, så er det altså manuelt, og det skal også efter farve og så videre, så det er et kæmpe projekt. Helt vildt. Og samtidig, hvis det er det mærke, der nu står her, det er ikke altid sandheden, der står her, i forhold til, hvad der rent faktisk er i tøjet. Nej, jeg så får slet ikke begyndt at tale om al den kemi, der så også i, og alt tøj tilbage fra før vi fik EU's kemikalielovgivning i 2007, jamen, hvad gør vi så? Altså har vi sådan noget kemi i, som vi faktisk slet ikke må have i dag? Så ej, det er, ja. Det er lige snart meget. Og hvis vi kigger på i forhold til et almindeligt brand, hvis vi kigger på deres kollektion, så kan I se, at så har vi prøvet at lave sådan en, hvad der faktisk er i den produktion, de laver i dag, hvad der sådan lige her nu kan recycles, og hvad der ikke kan recycles. Og der kan I se, at vi har faktisk 53% allerede, det er mixet af en helt almindelig kvindebrand. Der har vi 53%, som ikke, som kollektion ser ud, ikke vil kunne genanvendes, fordi det er blandet fiber. Og så har vi herovre, der er der 41%, som faktisk kan genanvendes. Det er jo fint, det er hvis det enten bruger rent polyester eller rent bomuld, så det er jo meget godt. Og så har vi noget blandet her, som er de enkelte materialer, som ikke kan genanvendes endnu. Så der er altså flere, der ikke kan genanvendes, end der kan genanvendes, som det ser ud. Så det er ikke så godt. Men vi hopper til materialerne, og det var også dem, der kom her faktisk. Og for det er ikke bare fordi, jeg har taget min datters børnetegning med her. Det er faktisk fordi, at brands, de snakker lidt om, hvem der bare kunne finde the magic unicorn inden for tekstiler. Altså, hvem løser den her? Så, og det mener Nike, altså, at de har. Det kan være, at I har talt om den her. De mener altså, at de har fundet den magiske enhjørning. Har I set den her sko før? De bruger rigtig meget læder på Nike. Og de ved, at læderne, de kigger på deres materialevalg, det er på deres top 10 liste faktisk som nummer 2, den værste synder i forhold til fodertrykket. Så de har været inde og kigge på, hvad kan vi gøre her i forhold til det læderforbrug, som vi faktisk har, for slet ikke at tale om det dyreetiske i det. Og de har så fundet en metode til, hvordan alt læderrester fra produktion, det faktisk kan grindes, og så kan det ligesom blive blandet med en løsning, og så bliver smurt op på sådan nogle ark, og så har de nogle nye læderark, som de bruger til de der sko. Det er da genialt, hva? Så det er altså ikke de der patchwork-stykker, I ved, man sådan syrer sammen til sådan et stort tæppe og sådan. Det er ikke det, vi taler om. De laver simpelthen noget, der ligner 100% et stykke fra en ko, uden at der er en, altså der var en ko oprindeligt, der selvfølgelig døde på et tidspunkt, ikke? Men altså, den, ellers så er det, så det recyclede stykker fra produktionen. Og det gør altså, at de bruger 90% mindre vand, de har et 80% lavere CO2-aftryk, og de bruger 50% recyclet læderfiber. Det er der. Det er sgu da meget godt, hva'? Mm-hmm. Altså, det synes jeg i hvert fald. Så det er noget af det, vi ser. Og når vi kigger på materialerne, så deler den sig lidt i to lejre. Vi har den, hvor vi går meget over i laboratoriet og udvikler masser af nye sjove ting, som vi ligesom kan lave sådan rent med noget DNA og alle mulige sjove ting. Og så har vi så den, hvor vi forsøger dem, vi allerede har, altså polyesteren og bomulden og de almindelige, og forbedre dem så godt som overhovedet muligt. Så det er ligesom de sådan to lejre, vi har. Og en del af det kommer blandt andet fra sådan noget, som vi ellers ville opfatte som affald.
det her det er ikke affald, men det er Stella McCartney. Og hun er, som nogle af jer måske ved, stor dyreelsker. Og hun vil ikke have noget, som, hvor der har været dyr involveret, så det er hverken uld eller silke eller læder. Så, men hun vil rigtig gerne have silke. Hun synes, det er et rigtig, rigtig lækkert produkt, og det passer til hendes kundesegment. Så hun er sammen med ham, supernørden, der står her bag og ser rigtig, rigtig glad ud, da de lancerer deres silke, som de har kopieret fra en edderkop. Så vi er simpelthen vandt at kigge på, hvordan den her edderkop den byggede sine tråde op, og det har de simpelthen haft held til at kunne kopiere i den her lille, hvad det er en petriskål, sådan en glasskål, og så har de simpelthen kunne lave silke i et laboratorium. Og den ser helt fint og fantastisk ud, men der er ikke nogen, hvad hedder det, edderkopper, der har været involveret i det her. Det er simpelthen lavet i den her petriskål. Det er der ikke genialt. Så har vi den her, koen. Og hvad spiser koen? Den spiser græs. Ved I, hvad der er i græs? Har vi talt? Ja. Hvem sagde cellulose? Ja, lige præcis. Og cellulose, det er altså det, man laver viskose eller lyvcelle af, som er det her dejlige bløde. Er nogen, der har noget... Ja, der er sikkert, der må være en masse viskose hernede af. Men der er altså en hollandsk forsker, der har fundet ud af, at alle de der kokasser, som koen smider ud, har hun altså kunne finde ud af, hvordan man kan trække cellulosen ud af de her kokasser og lave tekstiler af det. Det er meget smart. Altså jeg ved ikke, om hun render rundt ude på marken og samler de der kokasser op, eller hvad hun gør, eller hun går ud i stallen, eller sætter en pose bag dem, eller hvor vi er henne her. Men lige det der med, at hun ligesom bruger et element, som man måske ellers, ja, så bruger man det til kompost, eller hvad man nu ellers bruger, ikke? Men det der med, at man faktisk har en masse i forhold til kompost, prisen på det, og så i forhold til faktisk kunne lave tekstiler, der har du et højere, altså et højkvalitetsprodukt, også rent prismæssigt, som man bedre kunne udnytte. Så det er meget smart. Og det er også koens affald, ikke? Går den ind under affald? Er det sådan nogenlunde godkendt? Det her, det er den samme, som den med Stella McCartney. Det er nogen, der hedder Modern Meadow. De har fundet ud af, hvordan man kan kopiere læderens opbygning. Så det er igen læder, der er dyrket i et laboratorium. Og der er der ingen køer, der er kommet til skade overhovedet. Så det er ret fantastisk. Det er noget af det nye, vi ligesom ser, at man sådan kopierer en til en af det, man allerede har. Pinatex, ananas, har I snakket om det? Ja, det er resterne fra ananasproduktion, som ellers faktisk blev brugt til sådan dårlige brændsel før. Dem kan man nu lave det her sådan lidt læderlignende-agtige materiale af. Og det indgår også i ret højt i forhold til social produktion, at de får nogle ekstra arbejdstimer ud af det. Så der er... Apple gør... Ja, ja. De laver det ud af... Ja, er æbler fra, jeg tror det er Meyers æblemost-produktion, men jeg ved ikke, hvor langt hun er endnu i forhold til, da jeg talte med hende, der kunne det ikke tåle at blive vådt. Det er nok rigtigt nok. Hun har lavet nogle, jeg har set nogle tosser og nogle stykker osv. Det er nemlig ret fint. Det strænger lidt i syningerne. Ja, ja. Det er ikke så fleksibelt. Men det der, det er fordi det kommer også på en, altså hvis man ligesom ser, jeg ved ikke om I næsten kan forestille, men de her lange stemmer på ananasen, den har sådan nogle lange trådeagtige fiber inde, så den er også fleksibel. Og det er den æble, som hun laver det lidt nærmest til sådan nogle ark, og de kan ikke bøjes på samme måde, i hvert fald ikke det jeg så for et års tid siden. Så ja, det er super, det er så godt. Det er alt det der affald, det er super godt, at det er brugt. Det her, det er alger, hvor man faktisk kan lave tekstiler ud af alger, fordi igen, cellulose i alger. Så det er da også et stort projekt, og man kigger faktisk op på færgerne i forhold til, om man kan dyrke tangskove under deres fiskeproduktion, for blandt andet at få optaget alt det, som fiskene skider ud, som ikke er særlig godt for havet i så store mængder. Og de renser nemlig, og så faktisk kan høste algerne, og så lave tekstil ud af den. Jeg var med ude på en meget, meget gyngende båd, vil jeg bare lige sige, for at se den der alge- eller tanghøst. Det foregår med en meget, meget lille båd, og så hiver de den op med sådan et spil, og så står de med en stor machette og hakker det der tang af. Så det er meget manuelt stadigvæk, og lidt koldt, vil jeg sige. Men lad os håbe, det kommer lidt mere op i skala. Så har vi tekstiler fra citrusindustrien i Italien. Det er juice, der er presset, og så de her skaller, som ellers normalt faktisk bare bliver brændt igen. Cellulose i de her appelsiner og citrusfrugter har man kunne lave både sådan lidt silkeagtige og bomuldsprodukter ud af. Så det er jo også
genialt. Er det Lars Ford Pike? Ja, Lars. Så se om der var en, jeg lynhurtigt ville vise, eller om det var den. Jamen det er faktisk lidt det samme, altså alle de her sådan lidt fødevare ting, som skrællerne, og som jeg også nævnte før med appelsinerne og ananas og sådan noget. Altså der har man virkelig set, at på grund af, at der ligesom er cellulose i, eller at man laver til den her biologisk nedbrydelige polyester i stedet for, der har man de to parametre, som man synes er ret spændende. Så det ser vi i hvert fald rigtig meget af i dag. Ja, var der et sidste spørgsmål? Ja? Jeg mindst har set, at Adidas har lavet en sko, hvor hele skoen er opbygget af det samme. Ikke? Ja. Så smider de den op i sådan en grinder, og så er det, hvordan de så tager det ud og laver det til enten tråd og... Ja, den der 100% de lige er kommet med, ikke? Ja. Ja, ja. Jamen, Adidas er, altså, de er virkelig, de har deres eget laboratorium og sådan noget, så de er også meget, meget langt fremme på det der. Så, men det er vel også det, der skal til. Ja. Og hjælpe os med at knække. Ja, lige præcis. Ja. Lige præcis. Så der skal puttes nogle penge i alt sådan noget research og videnskab. Ja. Tusind tak. Det var indtaget i forhold til det der blev sagt, det der med kvalitet. Det er jo lidt det der problem til, at du har en 30 år gammel trøje, men det tøj, du køber i dag, holder jo 30 år. Altså der bliver... produktionen af stoffen bliver produceret så dårligt med for at spare penge med færre fiber, knapperne falder af tøjet, fordi man bruger man syr det kun på 4 gange i stedet for 8 gange, som man gjorde førhen, og Levi's bukser falder fra hinanden, fordi det er ikke det samme stof, som man brugte fra 80'erne af. Og det er jo fint nok, man gør det der, men det store problem er jo, at dem, der producerer stofferne, altså over i Kina og Indien og alt det der, altså de der mange milliarder mængder af tøj, der bliver produceret, det bliver produceret på så dårligt stof. Og jeg købte pinwear-bukser til 900 kroner, jeg gik ned og afleverede dem efter 6 uger, fordi de løb i stof. De var ikke engang blevet vasket første gang. Men det er jo en cyklus. Det er jo en cyklus, hvor branchen starter med at vi sparer penge. Så sender de produktionen ud af landet. Så vil de vil ikke betale lige så meget i Indien, så derude er man nødt til at spare, fordi at nu siger vi bare Inua, det er ikke for at hænge Inua ud, det bruger man bare som eksempel. De presser prisen ude i Indien, så bliver metervaren dårligere, fordi forbrugeren gerne vil have noget, der er billigere. Og så løber den i ring igen og igen og igen og igen. Ja, men det der med, at altså, som forbruger er man jo villig til at give nogle rigtig mange penge for et stykke stof, men man kan faktisk ikke være sikker på, om kvaliteten om stoffet det ikke går i stykker om 3 år. Altså, og alle har da prøvet at købe en t-shirt, som ikke så blev vasket en gang, og så var den ude for sommer, der var ikke ordentligt syet, ja. Og sådan noget. Så det er også... Altså, det er en udvikling, vi har i gang, og vi må tage fat i et eller andet sted, og vi må kigge indad, og vi må prøve at tage ved lære med dem, der finder nye spændende materialer. Vi må finde ud af, hvad vi gør med de materialer, vi har i sving, og så arbejde på vinklen alle sammen. Man kan i hvert fald sige som godt råd, at hvis... Du skal ud og købe noget nyt, om det så er genbrug eller nyt, eller hvad det er. Hvis det ikke passer til minimum 3 andre ting i din garderobe, så er det dårligt køb. Det er super dårligt køb for dig, for dine penge og for planeten. Fordi så kommer du til at købe noget nyt alligevel. Fordi så skal du have netop de gule sko, eller den lyserøde t-shirt, der matcher til det ene køb, du lige har købt. Jeg kan have dem på søndag. Jeg er helt sikker, at du skal have dem på hele tiden. Så hvis det ikke passer med andet, så lad være med at købe det. Tak fordi du ville komme til Kirsten. Lad os få noget frokost.